aften. Jeg vil gerne snakke om Bohrs atommodel og lysets spektrum. Først vil jeg lige forklare, hvilke postulater der ligger ved modellen. Og som du kan se her, så har jeg taget en lille model, vores atommodel. Og første postulat er ligesom, at når elektronet ligger i en af skallerne, så bevæger det ligesom rundt om, og når den gør det, så kører den bare, afgiver den ikke noget energi eller noget, den kører bare i sit eget lille show. Og så postulat nummer 2 er, at når elektronen skal rykke bane, så skal den enten udsende eller optage energi. Det vil sige, at for eksempel når den her, som vi kan se her, skal rykke over til næste bane, så skal den ligesom absorbere fotonen. Okay, så nu vil jeg gerne fortælle om banebilledet og energibilledet. Som vi kan se her, så er det her over det banebilledet, og det er energibilledet. Og det viser på 2 forskellige måder det samme fænomen i en atom, nemlig elektronernes bevægelse og energier. Den her overviser elektroner i kredsløb omkring atomkernen i sådan de her skaller. Man kan sige, at det ligner en lille smule lille solsystem, hvor de ligesom kredser om kernen. Og hver af de her baner er så et forskelligt energiniveau. Så helt inde, så er der mindst energi, og altså sådan tættest på løsrivelsesgrænsen, der er der ligesom mest energi, men ikke uden for løsrivelsesgrænsen. Og i den anden herover viser elektronernes energiniveauer som vandrette linjer. Og det er altså, at elektronen hopper mellem de her forskellige niveauer. Og energiforskellen vises som fotoner, der enten udsender, altså når de falder nedad, eller optages, når elektronen hopper opad. Så den viser altså ikke afstanden mellem afstanden fra kernen hertil, men bare hvor meget energi der er i hver. Okay, så nu vil jeg gerne forklare om absorption og emission. Og absorption, det er ligesom når elektronen får energi, så når en elektron optager energi ud fra f.eks. lys eller varme, så springer den fra et energiniveau, fra et lavt energiniveau til et højere. Så den hopper altså til en ydre bane længere væk fra kernen. Og det er altså fotonen, der mister energi og forsvinder, og energien gives til elektronen. Så emission, det er, når elektronen mister energi, og når en elektron falder ned fra et højere til et lavere energiniveau, afgiver den det overskridende energi, som er en foton. Den udsendte foton har en energi, som svarer til forskellen mellem de 2 niveauer. Elektronen i for eksempel hydrogenatomet falder fra N3 til N2, og den mister energi og udsender et foton så. Okay, og nu vil jeg gerne lige forklare den form, der står her, som bare betyder, at energien af den foton, altså det her, der absorberes eller udsendes, er lige med forskellen mellem de 2 energiniveauer, hvor EM er det højere energiniveau, altså yderste skal, og EN er det lavere. Og ved absorption kræves præcis den energi, som svarer til forskellen mellem de 2 niveauer. Og ved emission frigives netop det energi, som er en foton. Altså det vil sige, at energien går ikke tabt, hvis en elektron taber energi, så får fotonen præcis den energimængde, der er. Så der sker altså bare en overførelse af energien mellem elektron og foton. Nu vil jeg gerne lave en gennemgang af proportionellen mellem fotonens energi, dens frekvens og dens bølgelængde. Og det vil jeg gøre ved at kigge på de her 2 formler, vi har her. Den første, der ser vi, at energien er direkte proportionel med frekvensen, altså H Planktons konstant, det vil sige, at vi kan finde den i en altså på en hjemmeside, så den vil altid være det samme. Og hernede i den her, der kan vi se, at lysets fart, altså c, er konstant, så hvis frekvensen stiger, vil bølgelængden altså falde og omvendt. Så det vil sige, at jo større fotonens energi er, desto højere er dens frekvens, og jo større fotonens energi, desto kortere er dens bølgelængde. Jeg vil gerne lave en gennemgang af absorption og emissionsspektra. Og jeg vil lige starte med emission, som er det nederste her, som vi kan se, som er ligesom lys sendt ud af et atom, som opstår, når elektronet går ned til et lavere, fra et højere til et lavere energiniveau, og udsender fotoner.
Og som vi kan se her, så ses de lyse linjer på mørk baggrund, hvor hver linje svarer til en bestemt bølgelængde, altså energiovergang. Og forskellige grundstoffer udsender så helt unikke mønstre, som bruges som de her fingeraftryk, så vi kan genkende grundstofferne. Og den anden, vi kan se, det er så absorptionsspektrummet, som er lys optaget af atomet, som opstår, når atomer i gassen absorberer bestemte bølgelængder, altså elektronen springer op i energiniveau. Som vi kan se her, ses som sorte linjer i det her regnbuespektrum. De mørke linjer viser, hvilke energiatomer atomerne har optaget, altså hvilke overgang der sker. Og det var alt, jeg havde at sige i dag.